Sådan. I missede lige et enkelt kort, men jeg nåede at reagere for en gang skyld. I stedet for at I skulle miste 10 kort, eller 10 pakker, så at mistede kun én pakke den her gang. Jeg kan fortælle, at det der var i pakken, det var en karakter, som hver eneste gang jeg summede en attack minion, så fik den 2-2. Altså 2 skade og 2 liv. Og den er overpowered i Warrior, fordi den får så mange 1-1 minions, hver eneste gang den bruger sin hero ability. Så den går meget overpowered af den kort. Og jeg lige se hvad her, det der vil være. Så hver gang noget jeg reagerer. Håber I er glade. Jeg håber at I var glade i forvejen. Så fandt jeg også lige en ting der kunne holde det, den der Call Pet. Overpowered i Hunter. Hvis du har mange beastes. Men i den fakt du også kan duo a card med overhovedet ingenting. Den gør det også ret godt. Hvis du får en beast, så gør det endnu mere overpowered. For eksempel det skal forestille en beast i din hunter, men jeg synes du skulle have haft hed den beast /meg, hvis den kunne det. Men det tror jeg ikke. 2 af dem. Så sparer man for at lave en. Især fordi jeg ikke havde nogen i forvejen af dem. Ja. Den der var det eneste jeg havde savnet. Nu holder ekstra øje med tiden. Hvis vi skulle kunne nå lidt mere efter det her. Nu ser jeg på optagelsen. Men vi kan. For jeg har ikke så meget data tilbage. Fordi den anden kunne jeg ikke, åbenbart ikke lige slet. Og jeg havde lige fundet nok af en gammel video. Jeg havde lavet, som jeg bare godt kunne slet. Som varede lige 17 minutter, tror jeg. Tone battle for each min med default. Ja, den er også ok. Den er ok. Sidste pakke. Magi i luften. Der var magi i luften, kan I se det? Episk. Så er det spørgsmål, om den episke jeg mangler. Okay, det er ikke lige den jeg mangler. Men det er en god en. Så kan vi se, om vi kan nå den ting, jeg mangler. Eller gerne vil. Som I nok måske kunne gætte. Så har jeg måske nok herinde til at kunne crafte 575. Det er nok. Det tænker jeg er fint nok. Og der er alle sammen kommet, så få værs. Klar. 500. Okay, er en epic. Som jeg gerne vil crafte. Den der også er en, jeg gerne vil have craftet. Okay, den bliver altså nødt til at crafte. Den crafter jeg. Jeg er nødt til at crafte den. Jeg fik den ikke. Og jeg har brug for den. Jeg har let efter den i lang tid. Så er der en... kan jeg crafte en epic. Nej, det var en epic, jeg har fået. En where. Hvad fanden vil jeg have? Hvad fanden vil jeg have? Jeg kan få en den der Call Pet. Nej tak. Eller måske det ser vi på, fordi jeg kører med Hunter nemlig. Og jeg ser ikke lige at jeg clear dem lige nu. Jeg vil lige gå rundt til alle. Men lige se det her. Jeg fik 2 af dem. Yes! Er der nogen herinde, der mangler?
Hvis jeg ikke sådan, se den der Jeeves, den har jeg ikke brug for så lidt godt. Nå, det var dem. Det var dem. Så spørger man, hvad fanden jeg gerne vil have mere. Fordi som jeg tror nok I kan se, så at har jeg lige nok til en enkelt. Det gode er, at jeg fik kun en enkelt dummy. Så er det heller ikke sådan skidt. Så det er heller ikke fordi, at jeg har misbrugt en wear for ingenting. Og lige den der Power Mage. Ja, jeg tror ikke det bliver så meget til mere i den her video her. Nå. Så håber jeg har haft jeg nyt et godt en god video her, og forhåbentlig også at det var en god video. Håber jeg ses næste gang. Og have en god dag. Gætter på at jeg nu siger. Men vi ses måske i en ny video på et tidspunkt. Så ses.